for det. Ja, lige kort lidt til den her titel. Selvom jeg altså igennem semester har gået og funderet over, hvad det var, jeg skulle sige, og også havde en fornemmelse af, hvad jeg skulle sige, så kom det altså lidt bag på mig, da Niels for godt en måned siden altså ville have en titel på det her. Så må du også have en titel til det. Men det mente han, og så må vi jo støtte noget sammen, som så nogenlunde kunne give mig frit spillerum, sådan. Og så blev det det her. Det er lidt bredt, og det giver samtidig også noget plads til mig, og det var også det, der var meningen med det. Det, som jeg havde tænkt på, som jeg havde lyst til at gøre her på den her lejlighed, det er bare at gøre lidt status over, hvad det er, jeg har arbejdet med det fag, som jeg har haft med at gøre, også bare dogmatik, men teologi i bred forstand. Og det tror jeg, at jeg som dogmatiker måske er mest målrettet imod, fordi det er en del af dogmatikkens opgaver at gøre sig den slags overvejelser. Så det må de andre så tage med jer i jeres fag og protestere, som I bedst ser. Hvorfor er de her ikke bare som MF, men som teologer? Og det siger jeg og spørger ikke af hensyn til djøffer og andre folk, der går efter input og output, og hvor mange der kommer ud af det, og den slags ting der, men det spørger jeg ud fra min egen spørgsmål. Hvad er det for noget? Hvorfor er det? Hvad er det for noget, de gør teologi? Man kan måske sige, at det er lidt sent at prøve på at svare på det, når man er på vej til at gå af. Men man kan så også måske se det som en stafet, som jeg giver videre til næste mand, som sidder her. Udtagelseskommenterer der slags ting, når jeg er rigtigt. Uden at den næste løber skal være bundet til det, vil jeg så sige. For den slags overvejelser er jo noget, man gør sig hele tiden, og er en vedvarende proces. Jeg har hentet et godt citat fra Prandtl, der får sagt det. Han siger sådan her i en bog, han skriver om ansættet, som også egentlig handler om, hvad teologi er for noget, bogen hedder Guds virkelighed. Der siger han sådan her om, hvad teologi er for noget. Vi skal som teologer ikke i dette liv opføre os, som om vi besad eller kunne besidde fuldkommen indsigt i Guds virkelighed. Som om vi var så velfunderet, eventuelt i skrift og bekendelse, at vi aldrig rammes af rådvildhed, anfægtelse og tvivl. Vi kan ikke til vores brødres hjælp præstere nogen teologier via torum. For os er en teologier via torum en teologi for dem, der er undervejs til at blive egentlige teologer. Gudkyndighed. Den eneste. Teologi er et fag for vejfaren. Teologi er via troer. De vejfarens. Det var den første udmelding, jeg har om mit fag. Det er det, teologi er. Det er teologi for vejfaren. Det er den første status, jeg ønsker at komme med. Og nogen vil måske synes, det er godt nok for det at sige. Har vi ikke noget mere håndfast at sige om teologi, end det er bare en vejfarens teologi? Men for mig er det et vidnesbyrd om, at teologi virkelig handler om Gud. Så må det være sådan. Der er sket noget med forståelsen af teologi og dens basis i forhold til situationen, som da vi startede MF. Og det skal være det første i min statusopgørelse. Det var det, som vi fik lidt fat i den journalist, der skrev portrætartiklen til Kristi Dagblad i dag. Så blev det meget positivt. Der er sket noget, selvfølgelig andet ville der være mærkeligt, hvis ikke der var sket noget i løbet af de år, men det jeg tænker på er ikke bare de justeringer, som årene under alle omstændigheder må bringe med sig. Jeg tænker på et mere grundlæggende skift. Et skift, som nok ikke mindst hænger sammen med et skift i den omgivende verden. Skiftet fra modernitet, som kendetegnede tiden ved MF-start, og så til postmoderniteten, som ifølge nogen i stigende grad gennemsyrer folks tænkemåde i dag. Og som nogen måske tænker på med forskrækkelse, med lidt sandhedsrelativisme, som postmodernitet og den slags ting rummer. Men som jeg tænker på en lidt anden måde, som jeg også tænker på som en frisættelse. For i den modernitet, som altså virkelig beherskede feltet, da jeg begyndte at læse teologi i 70'erne og starten af MF virke dengang, der herskede troen på den ene sande virkelighed. Og det var vel at mærke ikke den kristne tros sandhed, men det var den vestlige oplysningstids sandhed. Der herskede det fuldstændigt. Den udvikling, som
Vi havde været igennem fra oplysningstiden siden 1700-tallet, godt understøttet af de tekniske landevindinger, som vi i den vestlige verden havde gennemløbet på det tidspunkt. Den udvikling var uafvendt. Den var objektiv sandhed. Man kunne ikke tænke anderledes, end man gjorde i kølvandet af det, der skete i oplysningstiden. Det var det, de mødte igen og igen i undervisningen. Vi kunne læse de bøger igen og igen, og det måtte teologien på en eller anden måde rette ind efter og finde sin plads i, hvis teologi overhovedet skulle have noget med virkeligheden at gøre, og i det hele taget kaldes for akademisk teologi. Og i den sammenhæng var det jo selvfølgelig, at vi på MFB se på som bagtroppen af en vigende her, ja, i virkeligheden en bagtrop, som allerede var indhentet af den forhøjende her, fordi vi tænkte jo i virkeligheden moderne, også vi, der mente, at vi ikke gjorde det. Vi tænkte moderne. I vores arbejdsliv, så var vi jo arbejds med alle de andre. Og når vi så alligevel var lidt religiøse, og mente, at vi havde en tro på Gud, som en Gud, der greb ind i den her verden, så var det på en eller anden måde en slags parallel virkelighed, vi der levede. Vi levede i to adskilte år i parallel virkelighed. Så derfor, når vi så trods det, jeg talte om Gud som teologiens basis og omdrejningspunkt, virkelig Gud, en Gud, der griber ind, en teistiske Guds opfattelse, uranselig. En Gud, som fornuften ikke er i stand til at begribe, og som vi kun kan få kendskab til, ved at han selv træder frem og åbenbarer sig. Ja, så bliver vi mødt ofte med en akademisk overbærende modrøst. Det var situationen dengang. Træn lidt bredt, lidt ensidigt, okay, hvad er det? Men lige så stille begyndte der jo at ske noget. Der kom revner i den her måde. Jeg selv oplevede det, måske noget sent, må man sige, lidt da jeg gik i gang med at arbejde med den kristologi, som jeg så udgav i 2006 eller sådan noget. Hvor evangeliernes billeder af Jesus tidligere i stor udstrækning blev betragtet som senere tiders tolkning, af noget, som var noget helt andet. Ikke som historisk virkelighed. Ja, så mødte jeg hos den ene efter den anden af fremtrædende nytestamenter, der i slut 90'erne og begyndelsen af 00'erne, altså. Folk, der på historisk basis, uden problemer, kunne operere med en Jesus, der udtrykte dæmoner, helbredte syge, opfattede sig selv som messias, og til og med som Guds søn, og ikke bare konservative og kirke. Det var på en eller anden måde blevet okay at snakke sådan om Jesus. Den selvfølge, hvormed man tidligere ud fra moderne verdensbillede ved hjælp af den historiske kritik at tolke den slags beretninger som legendariske udsmykninger og den senere menighedstolkning uden ret meget hold i den historiske virkelighed, den var forsvundet. Som historiker kunne man åbenbart rumme ting, som vi ellers ikke normalt kan rumme inden for en vestlig tilværelse. Hvad var der sket? Der var blandt andet sket det, at postmodernismen havde gjort sin entré. Postmodernismen, som er jo et langt opgør med påstanden om, at der kun er én sandhed, som alle andre sandheder har at rette sig ind efter. Ikke mindst er det jo opgør med den ene sandhed og den ene historie, som modernismen fortæller med dens rødder i oplysningstiden. Og det er også derfor, man kalder det postmodernisme. Det er modernismen, man står overfor og vil væk fra. Den her historie om fornuften og videnskaben som adgang til sandheden, slet og ret, det man opgør med den historie. Fornuften er ikke nogen evig gyldig størrelse, hævet over den tilfældighed, som hører al historie til. Det, man fremstiller som sandheden i den vestlige verdens, det er nærmere bestemt den borgerlige elites sandhed. Det er dens redskab til at tage magten fra den klasse, som dengang havde magten, nemlig havde. På den måde kunne borgeren komme til magten. Det, man fremstiller som sandhed, er i virkeligheden først og fremmest udtryk for magt, siger senere Nietzsche. Og er folk jo blevet klar over sig. Det er opgøret med denne magtarrogance,
med hvad det har afstedkommet af ulykker og undertrykkelser af andre kulturer, andre folkeslag, andre grupper i samfundet, som ligger bag postmodernismens opgør med modernismen. Men i dette opgør med dem, der mener at sidde inde med sandheden, ligger der vel også et opgør med den kristne påstand om at præsentere sandheden. Ja, det gør der. Men det, som man samtidig ikke lægger mærke til i vores sammenhæng, det er, at det jo samtidig giver os plads. Midt i det, at jeg gør op med noget, som vi står for, så giver det os plads. For vores syn på verden kan ikke med samme selvfølge som før dømmes ud. Kan det ikke? Hvor er kriteriet for at dømme os ud? Og selv om opgøret med den ene sandhed og fokuset på din enkeltes følelser og fornemmelser kan føre til oplysning og meningsløshed, og det ser vi jo masser af eksempler på, så har mennesker altså stadig brug for mening og sammenhæng og sandhed i en eller anden grad. En sammenhæng og en mening, som de nu bare søger på den mere nære plan, i det personlige, i den fortælling, man er en del af, om man så er oceaner, eller man er vestjyde, eller man er dansker, eller man er svensker, eller man er nordmand, eller hvad man nu er, mand, kvinde, homoseksuel, heteroseksuel, eller hvad det er, der finder man sin fortælling og sin sandhed. For det må man have. Jeg siger ikke, at det her er noget, jeg bare klapper i hænderne af. Jeg er ikke sikker på, at det er godt for mennesker at trække sig tilbage i den slags små reservater, små øer, hver for sig med sin sandhed. Det kan føre til store ulykker. Men samtidig tror jeg, at der er noget rigtigt i den mistænksomhed over for magtafgangsen i den vestlige tænkemåde. Og betoningen af at lytte også til andre, også det der er fremmed, føles fremmed. Der er kommet en ydmyghed over for fornuftens muligheder og grænser, som i grunden passer meget godt til Bibelens forståelse af mennesket som en skabning. Ikke at vi ikke mere tror på den ene store historie, men vi ved samtidig, at vi er mennesker med begrænset indsigt. Mennesker, der har det med at forveksle lige præcis vores indsigt med denne ene sandhed. Alt det her, mener jeg, har givet os nye muligheder for at få troen ud indefra. For modighed. Så noget, der giver mening og sammenhæng, uden at vi er et rundt trumler andre ned. Det gamle krav om, at vi skal oversætte troen, at den kristne tro skal tilpasses det moderne menneske og dets tænkemåde, hvis troen skal kunne give mening og teologien skal have akademisk status, den er jo nok ikke forsvundet. Det ved vi godt. Men på en eller anden måde virker det, som om det er dem, der stadig mener, at det er det teologi, skal gøre, som er bagtroppen for en viden her. Den virkelighed, som man bliver nødt til at oversætte troen til den moderne tankegang, hvor entydig er den i grunden? Hvor umuligt er det i grunden for mennesker at tale om Gud og hans indgreb? Er det bare en påstand, som en bestemt gruppe i Vesteuropa eller USA holder fast ved, og som gør dem blinde for, hvad mennesker rent faktisk tænker og tror, for jeg siger blinde for virkelighed selv. Derfor ser vi også, hvordan der i vores tid er kommet et skift i forståelsen af teologiens opgave. Nå, nej, det er så mange. Ja, det er et skift i forståelsen af teologiens opgave, som lægger mere vægt på den kristne tro som en bestemt tro med en bestemt basis, med tilknytning til en konkret historie og en konkret bekendelse, der ikke bare kan oversættes og skiftes ud. Sådan er der fremtrædende og toneangivende teologer, ikke mindst i USA og Storbritannien, der siger, jeg tænker på skoler som liberal theology eller post-liberal teologi, med folk som George Lindbeck og Stanley Hauerwas og andre, eller på en retning som Radical Orthodoxy fra England med John Milbank og andre fremtrædende skoler, virkelig toneangivende i vores tids teologi. Hvor de tænker, at det er en kristen tros eget univers og forståelse af virkeligheden, teologien skal tage sit udgangspunkt i og udfolde, og ikke oversættelsen af den kristne tro til kategorier,
som også er acceptabel for moderne mennesker, sådan som jo liberale teologi ens projekt var. Teologien er i lange stræk blevet meget mere kirke, end det var i vores tid i 70'erne. I vores politik i 70'erne, også der startede dengang. Hvor det den samtalepartner, som teologien dengang havde, først og fremmest var den sekulære filosofi og naturvidenskab, så på en helt anden måde blev andre kirkers trosopfattelse, der er hovedsamtalepartneren. Sådan som de trosopfattelser bliver mødt, vi møder dem i de samtaledokumenter, der er på økumeniske samtaler gennem de sidste 30 år. Det fylder noget i vores pensum på en måde, som vi slet ikke gjorde dengang. Altså samtaler med andre kristne, og den udfordring, deres opfattelse af troen repræsenterer i forhold til vores opfattelse af troen, altså ønsker om at finde frem til et bærende i, hvad den kristne tro er. Altså med andre ord, kendt sagt spørgsmål, som vi på MF-grunden altid har været optaget af, og få den meningsfyldt. MF og vores optagethed af den slags spørgsmål er ikke længere en eksotisk undtagelse, også selvom vi stadig er mærkelige undtøj. Et af de nedslag, som dette gift har fået i min egen teologiopfattelse, og der kan jeg se et skift i forhold til, hvordan det var dengang, det er den plads, som fortællingen eller historien har fået i min egen opfattelse af, hvad teologi er. Når vi skal besinde os på, hvad teologi er, så er det pludselig blevet vigtigt til for mig, udsæt i den sammenhæng, eller pludselig efterhånden. Skal vi prøve på at komme nærmere ind på livet af, hvad teologi er? Og det er jo så det, jeg skal prøve at gøre i den her sammenhæng. Så er forståelsen af den kristne tro som en del af en fortælling, en historie, og jeg vil gerne koble de to tæt sammen, fortælling og historie sammen. For mig er det en af de vigtige nøgler. Tidligere, da vi begyndte her på MF, der var et givende udgangspunkt for vores teologi. Bibelen, åbenbaring og den bekendelse, som fastholdt indholdet af det. Og det er stadigvæk helt grundlæggende for min forståelse af, hvad teologi er. Det vil forhåbentlig fremgå af det, som jeg siger også her i dag. Men skal vi forstå, hvorfor Bibelen har den plads, som den allerede havde dengang og stadigvæk skal have? Og hvordan den fungerer som basis for tro? Teologi, så er det alligevel vigtigt at se den som led i en større virke. Nemlig Guds historie med sit folk og dybest sigtet verden. Og derfor, når jeg bruger ordet fortælling, så skal der altså ikke forstås som noget, der står i modsætning til virkeligheden. Som fiktion eller poesi. Det skal forstås som beretning eller vidensbyrd om det, der er sket. Det er jo det, Bibelen er. Når vi ser på dem som skrift. Et led i en større virkelighed. Bibelen er jo ikke Guds ord i form af meddelelser fra Gud, ligesom Koranen påstås at være. Den er heller ikke en visdomssamling, selvom den også indeholder det. Den er ikke en etisk vejledning, selvom den også rummer det. Den er end ikke en lærebog om Gud og mennesker og deres dybeste virkelighed, selvom det, der kan rundt uddrages en hel del, at det er faktisk forhåbentlig. Nej, Bibelen er selv led i og fortæller en historie, som trækker sig fra verdens begyndelse til verdens afslutning af det. Med meget forskellige skrifter, fra forskellige tider, med mange forskellige genrer, historiske beretninger, lovsamlinger, bønner og klager, domsord og forudsigelser osv. Egentlig ikke skrifter, som giver det store overblik, selvom den slags passager også findes, men lige så meget skrifter, som sætter os i øjenhøjde med de begivenheder og de mennesker, der er involveret i dem, og som tager os på hånd og gør os til et. I den forstand er den altså både beretning om historien, det er en historie, og et redskab til, at vi bliver en del af den historie. Det er jo sådan undervisning og indsigt bliver formidlet i den verden, som Bibelen er en del af. Det er at fortælle historie. Vi kender det fra Jesus, som fortæller historien, når han skal fortælle, hvad indholdet er. Historie er ikke bare illustrationer. Det er virkeligheden, når han fortæller det. Eller fra apostlene, som forkynder deres budskab
ved at sætte Jesus ind i det, der skete med ham, ind i den store historie. Budskabet om Jesus, alt det, der skete med ham, ind i den store historie. Det er der begynder med gamle stemmer. Det er meget anderledes end den måde, som det fungerer på i græsk sammenhæng og græsk filosofi. Nogen har sagt det. Der hvor en jøde hører, der ser en græker. Det sproglige rod for det græske ord for at vide er at se. Øjda, og vi kender det som en parallel i det latinske video, der betyder det, at se. En græker forstår ved at se, ved at se sammenhængen, se det hele ind i en sammenhæng. Det giver ham det totale overblik, så forstår han. En jøde hører. Han hører, fordi han går på en vej. Han hører, fordi Gud er den, der har det store overblik. Men jeg går hernede, og jeg går på den vej. Han peger ud. Jeg tager. En jøde hører. En jøde hører en beretning. Den historie, som Bibelen drager os ind i, handler jo om Gud og verden. Om at verden har sin begyndelse i Guds skabning. At Gud satte det hele i gang. At han ville det. At det var godt. Og at han gav mennesket en særlig plads og opgave sit skaberværk. Men at mennesket alligevel brød ud af det forhold til Gud. At det lyttede til den onde. Og så fanget ind af ham. Og at det er der, mennesket er. Skabt af Gud og alligevel adskilt fra ham, med de konsekvenser det får for menneskenes liv i form af misundelse, kulde, ondskab og døden og adskillelse fra Gud, som det hele ender i. Men det er også en historie om en Gud, der ikke har vendt sit skaberværk ryggen, men som stadigvæk har et mål for den her verden, nemlig at bringe det tilbage til det liv, som blev ødelagt med menneskets oprør, og til den velsignelse, som mennesket tager, men som nu vælger at virkelig gøre det gennem en bestemt historie. Den historie, som begynder med udvælgelsen af Abraham. Gennem ham skulle velsignelsen igen komme til alle. I dig skal alle jorden slægter velsignes. En historie, som jo bare ser ud til at vende blindt, hvis vi læser det gamle testamente. Godt nok begynder det stærkt og højt med Guds udvælgelse og følelse af folk, men siden går det jo imod oplysning, fangenskab og landflygtning. Men hvor vi så får vendepunktet med